Vi skal have foretaget en cykelergometertest for at kunne vurdere din nuværende arbejdskapacitet. Testen minder meget om den, du har fået foretaget tidligere på sygehuset. Testen går ud på, at du cykler en startbelastning på 25 watt, hvorefter hver anden minut vil vi så øge belastningen med yderligere 25 watt. Testen stoppes, når du ikke længere træder i pedalerne. Undervejs vil du muligvis føle noget smerte og ubehag, men du skulle gerne fortsætte så lang tid som muligt, også grundet smerten. Er det okay at få ondt i brystet? Ja, det er okay at føle smerte, men hvis du oplever stærke smerter, hvilket vil svare til 6 på Borgs angina-skala, så skal du stoppe. Der er nu gået 4 minutter, og vi øger belastningen. Det er trygt. Hvor ligger du på Borg-skalaen og på Borgs angina-skala? 10 på Borg-skalaen og omkring 2 på angina-skalaen. Start her. Nu kan jeg ikke mere. Hvad er grunden til, at du stopper? Har du smerter? Jeg har ondt i brystet. Det er helt naturligt, der er ikke noget at være bange for. Så bare slap lidt af, så finder jeg lige noget vand til dig. Tak. Du skal have hænderne på brystet. På kommandoen klar, parat, start, rejser du dig op, går så hurtigt som muligt rundt om kejlen, tilbage igen og sætter dig. Du må ikke benytte hjælpemidler. Tiden den starter på start og slutter igen, når du sidder på stolen. Du har et prøveforsøg. Klar, parat, start. I det tilfælde, hvor funktionsniveauet ikke er nedsat, vil vi undersøge styrken. Hertil kan anvendes en 7RM-test. I samarbejde med patienten vurderes den belastning, der skal anvendes til testen. Man forsøger at ramme et niveau, således at den 7. gentagelse, som er den sidste, kun akkurat kan gennemføres korrekt. Patienten vil have op til 3 forsøg, så længe der er 5 minutters pause mellem hvert forsøg. Under udførelsen skal man være opmærksom på, at udgangsstillingen i knæene er 90 grader, samt at der spændes op i trunkus, og at patienten ser lige frem. I modsætning til senior fitness-testen tester vi her specifikt styrke i benene. Testen er desuden et godt redskab til måling af nuværende styrke samt eventuelle forbedringer.